Inde bag den her dør sidder en gruppe pushere. Lige uden for døren står politiet, men det ved pusherne ikke. Hallo? Thomas? Før nu. Hej, det her. Endnu en aktion mod narkotika i København er i gang. Yes. Det går hurtigt at anholde de mistænkte pushere, og kort efter er politiet i gang med at registrere de anholdte. Læg mærke til kortet her. Det er et identitetskort for asylsøgere. Vi giver dem bare til sandhavnen. Og det er et kort, som narkobetjentene ser temmelig ofte. Hver dag ser vi asylansøgere herinde. I lang tid har vi set den specielt som sælgere hernede. Næsten hver anden gang en pusher bliver anholdt, så viser det sig, at han er asylansøger. Siden september er 93 pushere blevet varetægtsfængslet. 40 af dem er asylansøgere. Og her ved skranken, hvor de anholdte bliver registreret, ligger lige nu fire forskellige asylansøgere på. Der er han 1-2. Han har 6 forskellige sigtelser, men noget af det ser ud til at være noget tyveri og sådan en enkelt for lov med officerende stoffer. Så lige hernede, der er det næsten alle dem, vi tager hernede, der er asylansøgere. Tak op, Johans. Ja, det her. Fold, Johans. Manden her er også asylansøger, og her bliver han anholdt med kokain i lommen. Kom ud med. Og taget med i kælderen under Station City. Men vi har ikke nogen adresse på ham nu, eller? Da hans papirer bliver tjekket, viser det sig, at han har status som uledsaget flygtningebarn, og at han egentlig burde opholde sig på et center for unge asylsøgere i Jylland. Skal vi ikke lige prøve at gå op og slå den der op? Jo, prøv det. Jeg prøver lige at gå op og slå lige fast i ham. Alligevel så anholder politiet ham på gaden her i København. Ofte så bor de jo hos landsmænd her i landet, eller på anden måde. Og der er de ønsker, de ikke oplyser, hvor de bor henne, og det kan da være brugende, at der er nogle ting i den lejlighed eller det sted, hvor de bor, som de ikke interesserede i, politiet skal finde. Så. Det er blevet mørkt, da politiet er tilbage på gaden. Det er modtaget, og Bjørn, vores arbejde er fremkoldt Bjørn. Og der går lige ved pengeskiltet. Ja, han går lige ved pengeskiltet nu. Her kommer en mand, som politiet har set sælge stoffer. Lige bag ham kommer 2 betjente. Polis! Hvad er det, ser rimelig voldsomt ud, når I sådan tager fat i folk? Det gør vi, men det er fordi vores erfaring viser os, at med de her afrikanske narkohandlere hernede, de sætter sig rigtig meget til modvæve. Fordi som sagt, de ved, hvad der sker med, at de bliver udvist af Danmark og får indrejseforbud til Danmark. You're tourist in Danmark? Ja. Yeah. Okay. You're under arrest now, okay? For selling cocaine. For selling cocaine for? We just took the buyer, you sold 2 balls, okay? Yeah. Yes, you. I løbet af aftenen bliver yderligere 3 pushere anholdt. Der står ikke biler herovre. Hvis du bare kommer på siden, så hiver du dem ind i bilen. Her prøver en af dem uden held at stikke af fra politiet på cykel. Vi er der nu. Nej, der er en cykel op til jer. Ingen af de pushere, der nu bliver sigtet, har opholdstilladelse her i landet. De er enten i Danmark illegalt, på turistvisum eller asylansøgere. Og risikoen for hårdhændede anholdelser, fængselsophold og udvisning er ikke afskrækkende. Det må kunne betale sig for dem. Vi kan se ham, vi lige har taget nu her. Han vil konstatere en handel på 100 kroner. Han har yderligere 600 kroner. Der formoder vi, at han har solgt yderligere 6 kugler. Og kan han gøre det en aften igen, hvor politiet ikke kommer, jamen så tjener han godt. Ja, han kommer nu. Og selvom politiet ikke tror på, at de kan forhindre, at asylsøgere sælger narkotika, så mener lederen af narkotikapolitiet, at indsatsen sender et budskab. Det her vi er slet ikke i tvivl om. Den her pågældende, selvom han søger asyl i Danmark, så erhverver han sig ved at sælge narkotika på Vesterbro. Og det vil vi ikke have.